tur sådan i eftermiddagstimerne op i nærheden af 20 grader, sådan en 16 til 19 grader. TV2 og Brandt Hvidevarer præsenterede vejret. Den nye Toyota Yaris er blevet meget, meget større. Godmorgen. Den er sørme også blevet meget, meget federe. Og sidst, men ikke mindst, er den hyperfleksibel. Nu er den så ovenikøbet blevet 27.788 kroner billigere. Ny Yaris, ny pris. Festalbum i butikkerne nu. Her er Paul. Han er glad, for han har fået sit sexliv tilbage. Få mere at vide om, hvordan rejsningsproblemer kan behandles på rejsningsproblemer.dk. Take my tears and that's not nearly. Take my tears and that's not nearly. Ow! Er du TDC fastnetkunde, kan du lige nu få TDC bredbånd for kun 19 kroner om måneden plus forbrug. Ring 80 80 10 00 eller klik ind på tdc.dk. Oplev mere. Guess what? Ray doesn't live here anymore. Or here, or here, or here. Fordi med excellence fra L'Oréal Paris får du ikke bare en fyldig og glansfuld hårfarve, men også perfekt dækning af grå hår. Først forbereder og beskytter excellence serum hvert hårstrå. Så indhyldes hvert gråt hår i en cremet hårfarve. Dit hår bliver plejet. Tredobbelt beskyttelse, en farve der holder længe. And not a gray in sight. We're so worth that. Excellence creme kun fra L'Oréal Paris. Hvorfor slås med høfiber, når du kan få livostin? Virker hurtigt og direkte på symptomer i øjne og næse. Fås i håndkøb på apoteket. I aften forsøger vi så at give en hjælpende hånd til et par vordende familier. Ja, den er jeg ikke sikker på. Det er jeg godt nok ikke. Han har ofte ret, men ikke altid. Jeg frygter en lige venstre, hvis du svarer på en 50-50 fornemmelse her. Ja. Jeg vil også gerne med hjem i helt tilstand, så. Ja, det er. Sagde du lige det? Ja. Du er en god pokerspiller, så du må kunne læse mit ansigt, om det er rigtigt eller forkert. Det er rigtigt! Lisbeth og Jens kæmper videre millionen. Se, hvor langt de kommer uden livliner, når Hvem vil være millionær special, mig og min højgravide er tilbage i morgen.